Hej Søren. Hej. Er du gift? Ja. Nå, det er du. Ja. Hvem er den heldige? Ja? Det er en, der hedder... hvad er nu, hun hedder? Jeg kan få lige huske. Søren. Øh, Er du gift? ja. Og hvem er den heldige så? Hej Søren. Er du gift? Har du nogen børn på tiden så? Nej. Nå. Ej, jeg Har græder. du... Nej. Hej Søren. Goddag. Goddag du. Ja. Har du nogen børn? Børn. Nej, jeg er børnebørn. Hvordan kan du have børnebørn uden at have børn? Har du noget arbejde? Jeg arbejder på McDonald's. Nej. Er der noget galt med McDonald's måske? Hvad? Nej, selvfølgelig er det ikke. Det er bare McDonald's, altså det, at du er en voksen mand, og så du har børnebørn. Du har en kone, du er gift. Hvem er den heldige? Det ved jeg sgu ikke, jeg kan ikke huske det.